Velkommen til Bundesliga-studiets sidste forskabsudsendelse i denne her sæson, hvor vi skal se nærmere på pokalfinalen DFB-Pokal Endspiel i Berlin. Og ved min side har jeg den her omgang her Helmut Schmidt. Der er alt kansler, fordi han måtte have lov, han var som den eneste have lov til at ryge på national TV. Lige til han døde i en alder af 96. Fuldstændig. Det er fordi han kunne sige så mange visdomsord. Og hvorfor fik han lov til det? Fordi så gad han bare ikke at komme. Nej. Sådan er det. Sådan er det. Og det er sådan en ægte billetsælger. Velkommen til Maus. Dankeschön. Herr Schmidt. DFB-pokal. RB Leipzig, Bayern München. Nu læser jeg lige oddsene op her. Mm-hmm. 1,53 på Bayern München. 4,25 på krydset. 5,60 på Leipzig. Du har så meget glæde dig til den her. Odds, de frister på alle fronter til alle mulige spil på Leipzig, efter min mening. Og det er han faktisk enig i, med dem og herre. Ja, fordi vi har jo ofte siddet og kigget på det og sagt, det her det er alt for godt, det her odds. Vi sagde det også. Vi har sagt det så mange gange, når vi har skulle lave forskab, ja. At nogle gange der har man været lidt galt i byen, det er, som om man ikke har set, hvordan holdene har spillet. Ja, og det synes jeg er tilfældet den her omgang. Jeg synes ikke, der er belæg for, at Bayern München skal være 1,53 favorit. Det skal de ni und nimmer. For det første ved Leipzig, at Bayern kan nedlægges i en pokalfinale. For de har da naturligvis taget ved lære af Frankfurt i sidste sæson. For det andet, så ved Leipzig, at de godt kan bremse Bayern, for det har de næsten lige gjort. De har spillet en yderst disciplineret 0-0-kamp for et par runder siden. For det tredje er det ligaens bedste forsvar. Uh-huh. Og for det fjerde, så lavede... Altså i Danmark vil vi jo sige, at RB Leipzig, de lavede en Midtjylland, fordi de sendte et regulært B-hold til Bremen i sidste runde. Der hvilede de samtlige. Naturligvis. Stamspillere. Og helt forståeligt. Fordi der skulle under ingen omstændigheder tage chancer. Der er odds 2,5 på et kryds. Uh-huh. Der er odds 3,60 på, at det bliver Leipzig, der løfter trofæet. Der er odds 1,94 på en Asian Handicap plus 1, så har du indskud i retur, hvis Bayern de vinder med 1-0. Mm-hmm. Deres to møder i den her sæson slutter 1-0 i München på en scoring efter 83 minutter, og 0-0 i Leipzig. Og så skal den være så meget i Bayerns favør her. Mm-hmm. Det skal den simpelthen ikke. Det skal den altså ikke. Det her bliver ikke FA-Cup'en 2,0, vel? Det vil forbløffe os ganske voldsomt. Vi taler om holdene, der slutter som henholdsvis nummer 1 og nummer 3 i Bundesligaen. Ja. Og der er så meget gensidig respekt. Fordi, uden tvivl. Fordi Leipzig har i den grad været i stand til at afkræve Bayern respekt i deres tidligere møder. Ja. Og Bayern har leveret en masse festfyrværkeri på hjemmebane, men ja, har jo ikke gjort det på udebane. Og det her må jo siges at være udebane. Ja. Og så skal vi ikke glemme endnu en faktor, der måtte tale for Leipzig. At for Bayern er det kutyme. Det er, altså, man er vant til at være i pokalfinale. Spillerne, som har været i 117 pokalfinale, de siger altid, ja, selvfølgelig er det spændende at være i Berlin, og så videre, og så videre. For Leipzig, klubben, der fylder 10 år i år, vil den her titel være blotstemplingen af projektet, ja, RB Leipzig. Den er så vigtig for dem, og det er alle i klubben yderst bevidste om, at det her det er der spildes lebens for alle de her spillere, for hele klubben. Og for de, må man jo så også retfærdigvis sige, mange fans, som klubben har fået over de seneste par sæsoner. Klar, der kommer rigtig mange mennesker. De fylder deres eget stadion med 30.000 i tid og utid. Ja. Og så er der, det er bare en lille rask motorvejstur fra Leipzig, ja, til Berlin. Præcis. Så Leipzig kommer til at fylde det ud. For fodboldtyskland er det derimod en meget, meget svær kamp. Men pest eller kolera. To hold, man hader. Præcis. Hvis man endelig lige skal sige, så er det, at det netop er for de fleste spillers vedkommende den største kamp, de har prøvet. Ja. Medmindre de lige har været med landsholdsfodbold, selvfølgelig. Man kan argumentere for, at Yusuf Poulsens kamp for Danmark mod Kroatien med VM-klubberen var mindst lige så stor som det her. Men det er en stor klubkamp for de fleste af de her. Og man så med Frankfurt for to sæsoner siden være i pokalfinalen mod Dortmund, og det viste sig at være
lige en begivenhed for stor. Ja. Og for så at komme tilbage i sidste sæson, at det skal være løgn, at vi taber to i træk. Og det giver vinger, ja, som man siger. Ja. Men de mødte også i pokalturneringen i sidste sæson. Slutter 1-1 efter ordinære spilletid, hvor Bayern så ender med at gå videre efter straffespark. Ja. Og lad os lige, vi har den kamp. Vi har sæsonens to møder, som slutter 1-0 og 0-0. Du får 1,87 på Asian under 3. Det vil sige indskud og retur, hvis der skulle falde 3 kasser. Og 1,87 i gevinst. Det giver 2,40 på højst 2 scoringer. I en finale, hvor der er endnu mere på spil end i sæsonens to opgør, der sluttede 1-0 og 0-0. Ja. Hvorfor skulle det her blive et målorgie? Er der noget i historikken, som tyder på, at det skulle blive et målorgie? Nej. Nej. Det er der simpelthen ikke. Det er der bare ikke. Der er Asian-varianten under, under 2,75, der får du 2,17. Ja. Så får du det halve indskud retur, hvis eller du vinder det halve odds, hvis der scores 3 gange. Ja. Jeg synes, at der er mange ting, der taler for RB Leipzig, og jeg synes også, at trænerkompetencerne lige er en grad bedre, fordi jeg tror, hvis jeg skulle vælge den bedste taktiker af de to, så tror jeg, jeg vil tage professor Rangnick. Ja. Og for at blive ved antal mål, igen, 1-0 og 0-0 i løbet af sæsonen, 4,10 på Asian under 2, så har du indskud retur ved 2 kasser. Mm-hmm. Tak skal du have. Det er fornemt. Altså, jeg kunne levende forestille mig en kamp, som man skal bruge 120 minutter til at få afgjort. Ja. Og måske også... Der skete jo mildt talt ingenting, da de mødtes i Leipzig for nylig. Bortset fra én enkelt ting. Et enkelt mål, som så blev annulleret. Og igen, 0-0 ved pausen i begge sæsonens møder. 0-0 ved pausen, da de mødte hinanden i pokalturneringen i sidste sæson. Asian under 1 ved halvleg. Det giver indskud retur, hvis der bliver scoret én gang. Og 2,45 i gevinst, hvis der bliver scoret 0 mål. Ja. Saft sus med også værd at spille. Ja. Altså mit hjerte vil selvfølgelig sige, at jeg kan leve fint med en målfattig kamp. Jeg kan også godt leve med en kamp, der går i forlænget spilletid. Jeg kan også godt leve med en kamp, der går i strafsparks konkurrence. Bare den i sidste ende ender i Bayerns favør. Det er klart. Den skal du have lov at have. Men vi kan ikke blive uenige om, kan jeg godt fornemme. At ud fra et spilfagligt synspunkt, så er det et andet sted, vi skal hen. Så er det simpelthen... Vi synes, det er skævt, det her. Det er meget skævt, og et eller andet sted må det også være svært at forestille sig, at de her også de står frem til kampstart. Med mindre, at der findes så mange Bayern-fans, der bare spiller Bayern fuldstændig blindt. Men det er der jo ingen, der ser det her, der gør. Nemlig. Og med de ord, så runder vi vel af for den her sæson? Så runder vi af for Bundesliga-sæsonen. Nu må vi jo så... Du må poste noget, når alt afhængig af, hvem der får de charler, om det er sådan et eller andet med en lang næse til til mig, eller hvad det nu måtte, eller hvad det nu måtte blive. Ja, eller en lang næse til os begge to, når det nu er en 5-3 til Bayern. Det gør det selvfølgelig ikke. Men tak for den gang, min ven. Tak for det den. Var, tak det var for en fornøjelse. Sæson. Det har været en lang og god sæson. Vi håber på, at vi ses igen, når bolden igen ruller. Selvfølgelig. I det tyske sådan en gang i august. Præcis. Indtil da kan I have en rigtig dejlig sommer, og tusind tak, fordi I kiggede med.